Sammen og velkommen til den her video. I den her video skal jeg ud og ride væddeløb her med min heste lige om lidt. Så jeg vil bare lige sige halløjsa, inden vi kører afsted, så vi kører afsted nu. Yes, jeg går med min hest her. Vi skal tage ud til væddeløbet lige om lidt, så vi ses derude. Godt, vi skal til at gøre os klar til væddeløbet, så yes. Hej Hesti. Yes, så vi gør jo klar. Tre på kasserne. Færdig, klar. Ja! Og her er målstregen, og vi venter på den, der først kommer op. Der kommer en! Her! Og vinderen er så Camilla og Flyver. Giv dem en hånd. Ja, det var mega fedt. Vi vandt hele væddeløbet. Ikke også Flyver? Den ligger og slapper af. Så håber vi ses i min næste video. Husk at like og kommentere, hvad jeg kunne gøre godt, hvad jeg skal lave i min næste video, og hvad jeg kunne gøre bedre, og hvad jeg gjorde skidt. Så jeg håber vi ses i min næste video. Hej!